Vi er på gåsejagt I dag, efter kortnippet og Canada Geese. Jeg har besøg af to nordmænd op fra Trøndelag, hvor de kortnippede gæst tager et stop på vejen ned. Og så har vi gjort det igennem tre år, at vi laver udvekslingsjagt, og så er jeg oppe ved dem I 14 dage på besøg I oktober måned, når de har de fleste kortnippede deroppe. Og så når deres jagtsæson for længst er slut, og alt er bundet for sådan deroppe, så kommer de og besøger mig. Vi hygger os super meget med det, og får kørt en masse kilometer rundt I Danmark. I den her gang har vi været I Sverige på en Canada-gåsejagt. I starten af, så var vi på Nordsjælland. Og så har vi altså været herovre ved den danske vestkyst, fra Ringkøbing til, ja, helt over til Hals. Og har base I Vejlerne, sådan set vi kører ud fra, og har nogen, vi kan sove ved lidt rundt omkring. Så det får vi nogle super gode dage til at gå med. Og så har vi som regel nogle nye og nogle yngre jæger med ud, som vi kan interessere lidt for gåsejagt og prøve at få anskydningstallet ned på gæsten. Og for ikke få dræbt den traditionelle gåsejagt, men få det gjort sådan, at man mere og mere får reddet det på en moderne måde, som vi gerne vil have. Så der mindre af hunde, der flyver rundt med havl I. Så det lidt måden, vi prøver at gøre det her, for at vi udveksler erfaringer mellem hinanden, mellem landene, og for noget positivt ud af det på den måde, samtidig med, at vi hygger os rigtig, rigtig meget med det, og har nogle rigtig gode timer. Ja, det gør jeg. Det var dem, vi troede, der kom ned. Nå. De to af dem, dem fik vi kaldt rundt, de kom ind. Så har vi afsluttet dagens jagt her på kortnippet og Canada Geese. Og den forløb ikke helt som vi har regnet med. Det endte med at blive en rigtig, rigtig god jagt, og vi endte med at få en oplevelse, som jeg tror, at de fleste af os vil huske resten af livet. Himlen bliver sort af geese ude I horisonten, og de kommer bare nærmere og nærmere, og der kommer mange. Så det måske 5-6.000 geese, der alle sammen begynder at slå på lokkeren. De første de lander I lokkeren over I vores højre side, når vi ligger. Og lige stille, så begynder de at vandre længere og længere ud af. Og til sidst, så alt det slår simpelthen for dem og sætter sig på ydersiden af dem. Så til sidst, så havde vi jamen, inden for lokkerne af, og jeg ved ikke hvor langt ud, der sad bare mange gæst. Alle sammen var nede og sidde. Så der valgte vi at lade være med at skyde og bare nyde det og få en god oplevelse ud af det. Vi har haft det super godt. Vi har fået nogle vildt gode billeder og videoer af det. Så det bliver godt. Så sender vi nordmænd hjem I morgen. Med sådan en oplevelse I så det bliver de også glade for.